Noget, der så vi i hvert fald kan sige ikke er ubevidst, bias, det er de programmer, som vi også har hørt omtalt igennem det her, nemlig de øremærkede forskningsprogrammer og, og diskussionen om, hvorvidt de er lovlige eller ej. Og det har Mathieu Andersen lovet at give os en gennemflyvning igennem. Værsgo, ordet er dit. Du tak har 20 for det. minutter for nu. Og jeg vil prøve at ja, forkorte det, så vi ikke skal tage for meget af, af pausen. Nej, du ja. har til 10.40. Tak. Men jeg har blevet stillet spørgsmålet, om de her kvindeforskningsbevilgninger er lovlige. Og for ikke at holde jer hen i åndeløs spænding, så vil jeg sige nej. Der er simpelthen et grundlæggende juridisk problem, som ikke er blevet gennemlyst, og jeg skal prøve at forklare, hvor i det består. Men inden jeg gør det, vil jeg forklare lidt om, hvad mit emne er, og hvorfor man interesserer sig for regler som jurist. Det gør man for at løse konstaterede problemer. Det er derfor, vi indfører regler. Så derfor er det første spørgsmål, man kan stille, når man nu diskuterer de her regler om øh, kvoter og den slags, er der overhovedet et problem på universiteterne? Det er jeg glad for, at vi har fået belyst øh, ved de tidligere to oplæg. Og hvis der er det, så må man jo se på, hvorfor problemet er der. Og man må i den forstand til navnlig stille spørgsmålet, om det problem, man så har konstateret, overhovedet kan påvirkes gennem retlige midler. Og hvis de retlige midler så er øh, til rådighed, så må man stille det spørgsmål om de kan bruges, og det er det juridiske spørgsmål, som jeg i slutningen af mit foredrag vil prøve at øh, forholde mig til. Og min gennemgående pointe er, at man simpelthen regulerer for bredt. Og når jeg siger, at man regulerer for bredt, så mener jeg først og fremmest i den praksis, der har været øh, øh, udfoldet omkring dispensationer fra ligestillingslovgivningens almindelige regler. Man har givet alt for brede dispensationer, og derfor har man ramt skævt og det har været strid med regelgrundlaget. Det er et problem, og det bør man holde op med. Men for nu at, at være lojal over for min egen indfaldsvinkel, så vil jeg stille det spørgsmål, som øh, den forrige foredragsholder også berørte, øh, nemlig om der er et problem på universiteterne. Der vil jeg begrænse mig til at udtale mig om det, som jeg selv har forstand på, nemlig retsvidenskab. Men hele min pointe er, at man må se de enkelte discipliner for sig. Man kan ikke bare sige, at der er et generelt problem med som man må se på de enkelte fagområder. Og der er min pointe den, at hvis man skal se på øh, diskrimination og ubevidst bias, så må man, øh, som øh, hans Bunde sagde i sin indledende replik, man må tage fat i startpositionen. Man må jo se på, om de udnævnelser, der er sket, øh, er øh, kritisable. Og det var vel også Birdes pointe i det forrige, øh, øh, de forrige indlæg. Er der en bias, er der et problem, når folk bliver udnævnt? Og svaret på det spørgsmål beror jo på, hvor man kigger i historien. Der var mange diskussioner i den her tid om uh, kønskvotering. Man taler for eksempel meget om det i bestyrelserne i øjeblikket. Vi skal til uh, kommunalvalg og regionsvalg her om et par uger, og, og der er det jo uh, kønskvotering i, i de organer, vi vælger. Og det er jo en helt anden problemstilling, man der står med, fordi der sidder man fire år, og en bestyrelse strængt taget kun et år, og så skal man genvælges. Så når man angriber den problemstilling, jamen, så er det meget nemmere at gøre noget ved det fordi der skal hele tiden ske en genudpegning. Men når det drejer sig om professorudnævnelser, for nu at tage det, altså jeg blev professor for 30 år og fire dage siden, jeg blev udnævnt 1. november 1991. Og medmindre man vil øh, skabe lighed ved at, at, at fyre mig i toppen, for dermed at skabe en total lighed, og det vil jo give problemer med aldersdiskrimination, så kommer vi en ny konference med UBA, man så skal forholde sig til, så må man jo ligesom leve med dem, man har udnævnt, som sidder og påvirker statistikken. Så derfor er det meget svært, synes jeg, at tage brede statistikker op, hvor man ser på alle ansatte, unge som ældre. Man er nødt til at se for det første på fagområdet, og så må man angribe det historiske. Og lad os se på juraen. Ser vi på tallene, så er ansøgere til jurastudiet hos særlige kvinder. Og det må betyde, at de er bedre end, end mændene. I hvert fald er det sådan, at der år efter år jeg har tjekket med vores administration 36 procent mænd, 64 procent kvinder, der søger ind, og sådan er det både stort set på bachelor- og kandidatuddannelsen. Så jeg har jeg bedt en af mine PhD-studerende min i PhD-studerende om at lave en oversigt over hvor mange PhD-studerende der er i fakultetet. 61 procent, nemlig 37 ud af 61 er kvinder. Og det svarer måske meget godt til det, som hans bonde med henvisning til Torsten Skov også var inde og pege på, nemlig at, at kvinder, når de ansøger, sådan set har en langt større succesrate end mændene. Og derfor er der efter min opfattelse på jurastudiet intet problem. Og de kvoteordninger, der er, skal man simpelthen lade være at bruge, fordi man løser et problem, der ikke eksisterer. Men lad os så se på, hvordan juraernes forskellige disposition, ansættelsespraksis egentlig udfolder sig. Og der kunne jeg godt tænke mig at fjerne blikket fra den forskningsmæssige verden og kigge på advokatvirksomhederne. Det er jo sådan, at i store advokatvirksomheder, der er en meget stærk søgning efter talent. Og det hænger sammen med, at når de bliver færdige som partner, så tjener de om året et sted mellem 8 og 10 millioner kroner en ganske pæn honorering for et arbejde, som til gengæld også er særdeles krævende. Hvis man vil være med i det game, så skal man stort set arbejde 24-7. Man kan blive kaldt ud til med kort varsel til forhandlinger, der var natten igennem. Det er helt almindeligt, at ferie med familien kan aflyses med få dages varsel, og så må man bare gå ud med en eller anden stor transaktion. Sådan er det. Til gengæld venter der en meget høj partneraflønning bagefter. Og kigger vi så på, på de her tal. Og altså, nu fik jeg ikke uh, de seneste, fordi det er uh, et medie, jeg ikke har uh, betalt adgang til, det hedder Advocate Watch, men det her det ligger på nettet, og man kan sikkert også finde nogle nyere. Og ser, hvor mange kvinder, der gider lege den leg. Altså være med i store advokatvirksomheder med den ansættelse, altså ansættelse du ikke, med de arbejdsmæssige konsekvenser, de har. Så, så er, det, uh, er vi langt under 25 procent af, af kvindelige andel. Og hvis I så kigger mere ind på de forskellige typer af advokatvirksomheder og spørger, hvorfor har Akura den laveste procent af partnere? Så kan jeg bidrage med den oplysning, at Akura stort set kun har de her transaktioner, altså virksomhedshandler, hvor man skal ud med kort varsel. De har enkelte voldgiftssager, men altid i halen på en transaktion. Hvorimod kammeradvokaten, som er nogle af dem, der har størst andel af kvindelige partnere, de har en meget stor procedureafdeling, de har en stor afdeling for ansættelsesret, og det er der, kvinderne sidder. De vil gerne føre sager, for det kan man planlægge tidsmæssigt. Der bliver man ikke kaldt ud uh, med kort varsel, der skal være væk om natten, fordi retssagen står ligesom i kalenderen, og så bliver den afgjort. Så, og så kommer de så op på en partnerkvote uh, på 25 procent, men, men ikke de andre. Det er realiteterne, og alle, der kender til det juridiske arbejdsmarked, vil kunne ikke til det. Og nu skal I jo ikke blive ked af det, for lad os så kigge på dommerne. Hvordan, det er jo det er en anden elite jurist, som, som lander som dommer, ligesom de andre er jo notoriske elitejurister. Jamen der er det sådan, at hvis man skal søge stilling som dommer i øjeblikket, så har man langt større chance for at blive udnævnt, end mænd har. I højst ret er det lidt anderledes. Der er den seneste udnævning en kvinde, en mand. De har klart flest mandlige dommer i øjeblikket, og der kan være mange grunde til det, som jeg kan uddybe senere, men jeg vil ikke vil bruge tid på her. Men kig en gang på udpegningerne i byretten. Der blev udpeget i det forgangne år 9 mænd og 21 kvinder. Og videre op øh, i søgerhandelsretten og også en klar øh, overvægt de fleste steder øh, hvor, altså i bunden, så at sige, af øh, kvinder. Når vi kommer lidt længere op i landsretten, jamen, så, så bliver så tager mændene over. Og forklaringen kan jo være den, at de mere krævende dommerstillinger kræver mere arbejde. Sådan må det jo nødvendigvis være. Og derfor så kommer de sådan set ind i, i bunden, øh, og så sker filtreringen senere. Jeg kan garantere for, at dommerfodendævelsesrådet ikke har nogen kønsmæssig bias. Man har stærk fokus på at få kvinder ind i disse stillinger. Derfor vil jeg sige, som min almindelige antagelse og præmis for det jeg lægger frem her, det er, at kvinderne er sådan set bedst kvalificerede, når vi tager dem ind. Alligevel er der forskel i karrierevejene. Forklaringen er, at man ikke, og det er jo også blevet sagt flere gange tidligere, har lyst til som kvinde med barn at arbejde 24-7. Man vandrer så hen til andre kvalificerede stillinger. Og forskerverden er den samme. Det er fuldstændig det samme, der gør sig gældende, fordi hos os på jura opgav vi for en del år siden kravet om disputats for at blive professor. I min tid øh, skulle man have en øh, doktorafhandling, øh, og det, det skrev jeg selv på relativt kort tid, knap to og et halvt år, og jeg må erkende, at jeg arbejdede i så Jeg kom som advokat og kendte den der arbejdsform, og har også sidenhen arbejdet meget voldsomt. Men, men og så blev jeg jo så en relativt ung alder øh, professor, og ja, det er der ikke særlig mange kvinder med børn, jeg havde ikke børn først, jeg fik det først øh, senere, ja, øh, eller stort set samtidig, men ikke da jeg skrev disputatsen, der var jeg barnløs, øh, og ville ikke have kunne gjort det øh, med min dreng, som, som blev født der i 90. Så derfor er vi sådan set i samme situation som advokaterne, der er de forskere, som kaster alt andet til side, arbejder i døndrift. døgndrift, får disputaten, kommer ind i stillinger, og så er der de, der ikke gør det, og i den fordeling er jeg ikke i tvivl om, hvor den kvindelige work-life balance mener, ligger. Den minder uh, utvivlsomt om det, vi ser på advokatkontorerne. Og derfor er min konklusion den, der er sådan set ikke nogen bias uh, til skade for kvinder på det juridiske arbejdsmarked. Tværtimod kan jeg sige, at advokatkontorene leder med lys og lygte efter flere kvindelige ansatte og partner, fordi deres klienter kræver det. Der er jo også øh, politisk korrekthed ude blandt klienterne. Hvorfor bruger i en advokatvirksomhed, der ikke har det? De er helt vilde med at få kvindelige partnere ind og få ansat kvinder, men det er af de grunde, som har med work-life balance at gøre, ikke muligt. Og så er min pointe også den, at hvis man virkelig vil se så bredt som mange gør, det, og siger, jamen, se hvor mange kvindelige professorer der er over det hele, så må man altså afskede gamle øh, professorer som mig selv, hvis man altså kan. Der er ingen rip-rap- og rup-effekt. Øh, Tværtimod er det sådan at hvis alle kriterier äh, står lige, har man i overvis ansat kvinder før mænd. Det er fuldstændig utvivlt, som jeg har aldrig været i nærheden af en beslutning, hvor, hvor den äh, prioritering i tilfælde, hvor der er, er, lige, äh, er, er, er lige kvalifikationer, ikke har valgt kvinden. Og det vil også være helt uhensigtsmæssigt äh, at, at, at gøre det, den, äh, altså, det modsatte äh, så. Så derfor er der sådan set uh, ingen grund til at, at bestride, at tingene uh, i dag er i orden. Man kan ikke, og jeg vil tredje og sidste budet forskelsbehandle. Øh, øh, yderligere, det vi har i nu er, er sådan set glimrende, det er at lave kvoter, og, og man får penge med i nakken ved at ansætte en kvinde, er efter min opfattelse en vej til at bringe øh, urigtige øh, ansættelsesafgørelser frem, og en sådan ansættelsespraksis må være ret Det er i hvert fald det intuitive svar, det siger sund fornuft. Men lad os så se på, hvad det er, man har gjort. Æh, man har jo lavet de her forskellige ordninger, hvor man siger, at nu er der Lehman-penge, og det betyder, at vi gerne vil, øh, vil have kvinderne øh, frem. Hvilken effekt har det? Jamen kig en gang. Det betyder i den ansøgningspulje, der kom fra, fra Lehman, at der er 13 mænd, der ansøger, og 63 kvinder. For de ved jo, at det er håbløst. Man ved jo, at, øh, at der er en underliggende agenda, øh, som ikke siges højt osv., om at nu skal vi ansætte Hvorfor skulle man sidde og lave en lang ansøgnings. Af en ansøgning for det. Så, så, så det, der sker, er, når man gør det alligevel, som jeg mener er, er urigtigt, er, at man skræmmer flittige, mandlige ansøgere væk. De ansøgere, der også vil blive partnere på de store advokatkontorer. Og, og det er ikke særlig svært, fordi vejen til en akademisk karriere, som Hans Bunde sagde jo i forvejen, er dybt utaknemmelig. Og konsekvensen er, at man påfører forskningen en destruktiv hjerneflugt. Det kan ikke være i forskningens interesser. Så er der nogle yderligere bieffekter. Man så splid mellem mænd og kvinder på universiteterne ved at have de her ordninger. Og der opstår en disrespekt for de kvinder, der udpeges. Nå, okay, ja, den fik du, den stilling. Og, derfor, og, og, og det er efter min opfattelse stærkt uheldigt. Og, og der er ingen udover Hans Bunde, der tør sige det højt. Man hører det om kaffemaskinen. Ingen skal ud som Hans, og nu jeg, øh, og, og, og forsvare, at der er et problem her, fordi det har enorme sociale konsekvenser. Vi tør, jeg er jo tjenestemand, så der skal ja, værsgo at tage fat i en proces, hvis det skulle være det. Han sidder ikke så sikkert i, uh, i stolen, men man ved, at det har nogle konsekvenser, og det er efter min opfattelse stærkt uheldigt, at det er sådan. Lad os så se ses, til sidst uh, på juraen. Uh, et minut? Nul no, minut? Okay. Og det går sådan set meget hurtigt her, fordi uh, det der står i reglerne, det er, at man kan lave de her forskellige uh, træk, uh, hvis, hvis der er uh, risiko for indirekte diskrimination. Og så er det, at man kan disponere, uh, dispensere nede i paragraf 3, hvilket man så har gjort. Og efter min opfattelse er de afgørelser er forkerte, fordi, som jeg sagde før, der er fine muligheder hos os. Jeg taler kun som sagt om retsvidenskab. Det kan være anderledes på økonomi. Det skal jeg ikke forholde mig til. Og, og, og den der måde, og som jeg siger her, at skyde med spred, spredehavl på, åbner en uh, ladeport til at fravige ligestillingsbeskyttelsen, som aldrig har været i lovens uh, interesse. Og det samme gælder her. Man siger uh, i en meget bred uh, dispensation fra. Uh, fra uh, Uh, forskningsministeriet, at uh, tallene viser, at der er kun hver fjerde professor er kvinde. Man tager hele historikken med, hvilket som jeg sagde før, man ikke kan, men forholder sig altså ikke til de løbende bedømmelser, og det er forkert. Man kan slå op i kommentaren til ligestillingsloven, at, at reglen forudsætter, at der ikke er lige muligheder. Der er lige muligheder. Og jeg slutter af nu. Kvoteproblematikken kan ikke debatteres og reguleres generelt. Man må se på fagområderne, man må se på det enkelte område og dets forudsætninger. Man må respektere, at det er de enkelte områder og deres forudsætninger, man skal i givet fald forholde sig til, hvis der skal laves særlige programmer. Og præmissen om, at man kan bruge særlige hjemler til at rette op på fortidens sønder, fordi man synes, der er for mange ældre mænd, den er ikke gangbar. Derfor må spørgsmålet afklares præcis, og hvis fremtidige kvindeprogrammer opstår, så bør de faglige organisationer gå ind og tage en prøvesag på det. Det kan ikke lægges i hænderne på enkelte ildsjæle, som ikke er bange for deres skald. Tak for ordet. Og så spørger du, hvad skal der så gøres? ved det? Sidste bullet, og jeg skal nok uddybe under paneldebatten. Ja, du skal lige, lige hænge hæn på et øjeblik. Du <laughs> ikke lov um, Jeg har to ting, okay. jeg lige skal høre dig om. Den første var, at du sagde, at der er politisk korrekthed, som gør, at der også er en efterspørgsel på kvinder. Og man det. får det der spørgsmål, ja. hvorfor har I kun mandlige partnere? Det, det ja. Kan der være andre ting end politisk korrekthed, der gør, at man efterspørger kvindelige partnere, for eksempel som kunde? Ja, altså der er forskellige, kan man sige, uh, inden for advokatvirksomhed, er der forskellige uh, fagområder, som typisk uh, varetages af kvindelige uh, jurister, for eksempel uh, ansættelsesret og den slags ting. Uh, det ligger bare fangsmæssigt uh, HR-afdelinger og, og, og ansættelsesjurister er ofte kvinder. Så der er sikkert en bias der. Ja, men det jeg tænker i, det er, at du siger, at det er politisk korrekthed, der gør, at der er en efterspørgsel på kvindelige partnere. Nu taler jeg jo fra kundernes synspunkt. Ja. Kan det være andre grunde? Nej, det er kun fordi, man gerne, fordi at, altså det er jo ligesom, at man i dag kan ikke købe en aktie, uden at den er grøn og så videre. Ikke? Altså, der er en hel masse corporate social responsibility, kvalitetsparametre i dag, som efterspørges blandt investorer og kunder, fordi det hele skal se så fint ud. Jeg anser det som rent politisk korrekthed. Det er ikke noget med, at en kvinde er bedre til det, fordi det er der ingen evidens for. Altså, at en kvinde er bedre til den type opgave frem for hinanden. Godt. Så. Og så øh, jeg håber, at dine slides de bliver til rådighed de for alle. De yes. Yes. Øhm, ja. Men hvad er du mest øh, træt af ved den her diskussion? Det er, at man ikke kan debattere. Jeg var meget glad for Morgen Rosenmeiers indledning. Jeg er, jeg er virkelig træt af at man ikke kan debattere de her spørgsmål uden at blive skudt alle mulige ting i, i skoene. Og hvad er du bange for at blive skudt i skoene? Jamen jeg er i forvejen skudt alle mulige ting i skoene, for jeg er bange for at sige min mening. Men altså det, det, det man bliver, man er dømt for at være ekstrem. Lad mig sige det på den måde. Godt. Det må vi se. Nu skal vi lige have noget kaffe til at skylde det her ned med. Kæmpe stor tak til Mads tak. Andersen.